Vi kom i gang med at spare op på grund af overenskomsten i 92, som var lige der, hvor vi fik den igen på 0,9%, selvom det var mange af det grin der. Men den skeptiske er blevet vendt, fordi det er utrolig vigtigt, både for personerne og for samfundet, at vi har fået den der arbejdsmarkedspension. Jeg var 48 år, da vi startede, ikke? Jeg har selvfølgelig ønsket, at pensionen havde været det fra, at jeg havde været udlært. Så havde jo basket noget, selvom allerede nu nåede jeg at spare næsten 600.000 op på de år, som giver mig en indtægt om måneden på lige godt 4.000 kroner. Jeg havde været lidt på hælerne, hvis man ikke havde haft en arbejdsmarkedspension.